Yes, velkommen tilbage. God torsdag. Jeg forsøger at få styr på alt det kaos og video. Jeg efterlod mig, da jeg kom hen 3 i nat. Jeg bare slukket det hele, og alle kameraerne var fulde af video og flade fra strøm og gamevideo og alt muligt. Så der er upload 15 videoer nu på en gang. Man kan ikke uploade mere end 15. Jeg mangler 10 videoer at uploade stadig. Tænk på at godt lige købe, det er selvfølgelig ikke meningen nu, at jeg skal bruge så mange penge på Train Simulator, sådan noget gammelt scener eller sådan noget. Men til gengæld, jeg skal også igennem den her vinter, jeg skal også igennem mine dage og mine uger og sådan noget på den måde, så hvis jeg kan bruge 14 dage på at ligge og rode med Train Simulator, det er så bedre end jeg går på værtshus og drikker mig fuld og sådan noget. Men jeg har stadig de 7.000. Jeg har stadig de 7.000 kroner fra oktober der, men den har jeg smidt ud. Jeg har smidt den der redder den i stykker, vi er på vej til 2023. Jo. Så indtil min førtidspension kommer i morgen tidlig fredag, så skal jeg vente både lørdag, det nytår, og mandag og søndag. Er det så nytårsdag, altså mandag er det vist det helligdag også. Nej, det er så søndag. Mandag den anden blev mine regninger trukket, og så kunne jeg jo hygge mig med det der Train Simulator til på mandag og næste uge og sådan noget, så betalte mine regninger og sådan noget. Men jeg tænkte på, at jeg lige kunne købe en enkelt mere. Jeg kunne lige købe en enkelt bane eller noget, men jeg kunne også købe noget, måske ikke jeg lige havde regnet med at købe. Jeg ved ikke, om jeg købe sådan noget damptog. Jeg er ikke så god til at køre de der damptog. Så jeg kan bare lige finde en enkelt ting mere at købe. Åh nej, nu crashede min computer her. Nu er det låst. Det betyder, at nu skal vi uploade det hele forfra. Så kan vi gøre det der. Det var, at jeg har ved at uploade en gamevideo. Så det så jeg ikke. Jeg har lige været på toilettet og sådan noget. Så må jeg lige starte computeren op. Det tager så endnu længere tid nu. Så der er endnu mere video, jeg skal uploade. Sådan fortsætter det. Så men nu skal jeg lige starte op igen. Så, men det ved jeg ikke, må lige vente på det. Du gider ikke at stoppe den her video, så må du tage at vente nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, fordi jeg er færdig med, at jeg har vasket op, og jeg har blandet saftevand og sådan. Så jeg ved ikke, om jeg laver varm mad i dag, så man kunne godt stege 2-3 store løgne med ris med tomater og sådan. Kunne vi godt der også, men jeg gider ikke lige nu, jeg kan ikke lige overskue lige nu. Så der er rugbrød her, en agurk og en mælkedessert. Men jeg har tænkt mig at køre videre med det der. Jeg har vasket op og sådan noget, jeg har blandet saft og sådan noget. Så jeg er så ikke klar til at køre videre, når jeg noget, der er masser af saft her. Og cola og sådan noget. Proppe en ekstra cola ind. Men lad os lige vente til de drukker, der er ikke så meget plads. Det kunne være, at jeg køber en liter mælk eller sådan noget. Så men lad os lige logge på, nu klokken er så snart. Det er 12:20, jo. Så jeg var altså oppe før her i, så jeg har gjort det her 3 timer nu. Den der gamevideo på 44 GB, der blev faktisk en gamevideo ud af det der. Alt det der, den der franske TV-tog, jeg kørte. Der var faktisk nok tog det hele der. Så skal lige have et minut med til at starte op. Bare køb en eller anden en hyggelig jernbane. Det er, du skal også bare købe sådan en Berlin til 15 euro, så du kan også købe det. Man kan kun købe en enkelt en mere.
sætter 2-15. Der er bare ikke så meget med. Jeg har købt de billige. Så jeg skal lige... fordi den låst, skal lige... nu er ikke muligt at poppe op her. Skal lige begynde at uploade den igen. Den der store gamevideo på 44 GB, skal vi uploade den. Eller begynde på, det tager, der er 15 andre videoer, der uploader der. Det er så ikke sikkert, jeg kan det, fordi det var den var crashet lang tid. Og jeg uploader, hvis jeg uploader 15 videoer der, så kan jeg så ikke uploade mere her. Så må jeg lige prøve, fordi der har været crashet måske i lang tid, jeg har ikke lagt mærke til det, så putte video nummer 15 er uploadet der. Så må jeg lige prøve. Den er ikke slettet. Du må lige gøre det forfra. Nu er jeg muligt at poppe op foran min skærm og sådan noget. Det der åndssvagt McAfee interview, sådan noget, det pum, popper, hver gang jeg skal klikke på noget. Jeg kan ikke overskue nu, fordi der er 15 videoer. Jeg skal lige finde den. Jeg skal jo finde den, jeg uploader nu. Den der del 19, der ligger. Jeg skal lige annullere uploaden, fordi den kan ikke, jeg ved, den kan ikke uploades. Og den ligger dernede, annullere uploads. Den kan ikke bare fortsætte, plejer i hvert fald ikke kunne. Jeg må lige tjekke ind og slette noget. Ej, den er der, del 19, Lyon. Jeg skal lige slette annullere. Nej, det kan ikke bare fortsætte, når computeren er crashet. Kan ikke, det plejer i hvert fald ikke at gøre. Nu putter jeg den på igen. Så kan den jo nå at omdøbe, det kunne jeg ikke få lov til. Omdøbe, kopiere. Jeg skriver ikke noget tekst, fordi det har jeg simpelthen ikke overskud til. Jeg putter bare titlen i beskrivelsen nu, fordi jeg har et stort kaos med videoer. Den uploader simpelthen flere timer. Så jeg kommer til at køre, mens den her uploader, samtidig med, at jeg skal optage noget mere gennem video, plus dansk og alt muligt. Så den uploader så igen, indtil min computer crasher eller låser igen. Så må der ikke andet for, at jeg må bare forsøge, indtil det lykkes at få min video under. Lad os lige åbne min Steam. Slette noget venanmodning, fordi jeg kan ikke bare putte fremmede mennesker på min venliste, fordi det bliver brugt som chikane, også at folk helt skriver til en eller anden måde. Så de der venanmodninger bliver ved med at poppe op, og simpelthen ikke sletter dem. Jeg kunne ellers have en stor venliste på min Steam, og det vil bare være alle mulige fremmede mennesker, som vil skrive til mig, som har set. Når der er meget selvfølgelig pænt andet, hvor ansøger og venner der så. Men det duer altså ikke. Jeg har slettet min, det gjorde jeg i starten. Jeg har slettet min gamle ven. Jeg har fuldkommen slettet min venliste på Steam. Altså før tiden, der puttede jeg bare alle på min venliste jo. Så folk begynder at ringe op til en, med, der er sådan noget voice-opkald. Begynder at ringe op til en og chat, og når man sidder og spiller, så popper der alt muligt op hele tiden, når folk sidder og skriver til en og sådan noget. Det er jo fremmede mennesker, det er mennesker, jeg ikke kender og sådan. Så
ske, fordi jeg sidder jo her og spiller på Twitch, så spiller alle mulige fremme mennesker og skriver til mig alt muligt og ringer op og så voice call og alt muligt mærkeligt der. Fordi jeg er kendt YouTuber og sådan noget. Jeg tror ikke, der er nogen kendte gamer YouTuber, som bare putter alt muligt fremme mennesker. Se, der er de der popper op der hele tiden. Det er hver gang, jeg skal klikke på et eller andet der, så kommer der et eller andet McAfee eller popper op eller et eller andet åndssvagt. Så du kan ikke lukke det, men de er det tvunget til, og du kan først lukke det efter 30 sekunder, så det skider jeg til andet. Nogle gange kan du godt da. Man vil lige købe et eller andet, man skal også købe noget, så der er sådan 15 euro, 100 eller andet, ja. Så butiksside, det kan også bare være, at min computer bare crasher lige om lidt. Så står skærmen ikke så godt, men lige puts. Altså det er ikke for at genere nogen, jeg laver så meget video, men jeg skal også, mit liv er lidt mærkeligt dårligt, så jeg skal også igennem mit eget liv på en eller anden måde, i mine egne dage og sådan noget. Og hvis det så er det fedt nok, jeg skal lige køre, nu fik jeg så lyst til at køre noget Twitch. Jeg kan godt lide det Twitch simulator, som jeg er så mere og mere opgivet at gøre det, fordi det kører ikke så godt på min computer. Jeg har opgivet at køre Train Simulator, fordi jeg har så dårlig computer, ikke? Og så det hakker og crasher og sådan noget, så er det ikke sjovt at spille til sidst, jo. Men på den anden side, det er ikke sikkert, at jeg nogensinde får en bedre computer, så jeg er nødt til at fortsætte mit hakken, ikke? Ligesom mit eget liv hakker derude af det, som om mit gamerliv bare hakker derude, ikke? Jeg har altså købt mange af de billige der. Alle dem, der er en blå på, det er nogen, jeg har i mit spilbibliotek. Der står i bibliotek. Den her har jeg aldrig slet ikke set endnu, men der gav også kun 2 euro for. Den der har jeg heller ikke rigtig set. Kiler nu, jeg kan ikke køre det hele på en gang. Den har jeg lige kørt det på gang. Jeg skal også køre den. Hamburg og Hannover. Og det er Don, jeg har den der. Soldier Summit har jeg. Men hvad skulle man sådan købe? Ja, det er sådan svært at se. Man kan ikke bare sådan lige få lov til at prøve dem. Der er sådan en masse i England og sådan der er sådan en her. North Wales Coastline, altså nogle af dem, det koster altså. Den har været dyr. Jamen, det er sådan en, hvorfor jeg lige skulle køre rundt i England der, men de kan godt være sådan borger og sådan noget. North Wales Coastline Crew. Nå, den er simpelthen for i år. Så der er en masse scenarier her, det er mange, jeg bruger dem ikke så meget, for de tager jeg ikke rigtig godt, og nogle er rimelig komplicerede, det er alt muligt, man skal læse alt muligt. Så der er faktisk rimelig 105. Jeg ved så ikke, hvorfor jeg skulle købe den nu. Så. Men der er den der, jeg godt vil have. Den der Strasbourg koster så 12 euro. Strasbourg. Sådan en amerikansk en. Så hvorfor jeg skulle købe elkorn. Så. Så euro, det er det sådan en amerikansk en, der kører. Amerikansk tog der. Det har jeg sådan noget der. Jeg kan også bare købe, jeg laver ved at lave alt det om Japan jo. Der er også en Shanghai Maglev. Der er også den der hyggebane.
sådan et damptog, men det hører til noget andet. Så der er ikke så meget rabat på de der hernede. Så der er den der japanske Tadami der. Der er den der Berlin, det er så 15 euro. Det er også en stor en også. Men det er Berlin med S2 station og sådan noget. Så, men jeg kunne også købe den der. Kunne også købe en japansk en mere, så kunne gøre det også. Så skal man så skal man gemme det så lidt. Der er jo 700. Så skal man gennemse alle. Og så kan man altså ikke lige finde den der. Det er US Routes. Så er der forskellige lister. Så kan man se alle lister. Det er sådan lidt, og så kan man rest of the world route, det er der man finder Japan. Så. Det er sådan en hyggebane i Schweiz og sådan noget, det kan så også være flot, så kan man koste 15 øje, men du skulle bare købe den der Tadami, det den har jeg, det var så 15. Der var en anden en. Det er den der jeg har. Nej, det var den der, jeg tænkte på at købe den der på ønskelist. Køb den til 10. Jeg kan også bare købe den. Må købe køb den der til 10, så stop. Så ikke købe mere. Det er sådan en lille bybane. Et eller andet sted i Japan, 10 euro, det var så ikke lige det, men der er ikke så mange der på 2017. Så jeg vil have skabt det, så klokken er klokken 12 nu, jeg vil lige putte den i min indkøbskur. Og få det taget, og så må jeg stoppe, må det være slut for nu. Så vil jeg køre videre det der franske LGV-tog, så. Så det er så lige, altså 10 euro, det er jo 85 kroner, det er altså ikke, det er jo ikke småpenge, jo.